lidt om det, før vi skal videre i teksten. Ikke? Så centralnervesystemet består af hjernen, og det består af rygmarven. Og det, I skal forestille jer, at selve rygsøjlen med rygmarven indeni, det bliver motorvejen fra hjernen og ud til kroppen. Amen? Alright. I centralnervesystemet, der bliver det besluttet, jamen hvad er det så, vi skal gøre i forhold til vores sanser? Det vil sige følesansen sidder her. Og selve kirtlerne, organerne, der producerer hormoner, bliver styret af centralnervesystemet. Og jeg nu tænker tanken, nej, jeg ved, der er en rød postkasse nede til højre for elastik, og allerede der holder jeg op med at trække vejret. Det, der sker er, når jeg holder op med at trække vejret, så låser jeg i min krop af linjerne, så jeg kapper forbindelsen nedad til min hest. Så fortæller jeg hesten i nervesystemet, der er noget, der er på færre. Så bliver der sendt en besked op igennem rygsøjlen og rygmarven, op langs nakken, op langs kraniet, ind i hjernen til centralnervesystemet. Og den ene lægger sig i det lejemark, og den anden lægger sig i det konge. Og det er to meget modsatrettede personlighedsprofiler. Det er det mening for dig? Der er noget modsætning. Så jeg vil spørge ham om, hvordan er du lejebarnet, og hvordan er du så kongen. Og så han beskriver det med at være kongen, at det, der fylder mest for ham. Han er meget godmodig, han er meget rummelig, det skal han selvfølgelig også være sammen med dig. Og han er sådan en healerhest, vil jeg egentlig kalde ham. Det er lige på kanten til i bog nummer 2. Du har ikke læst det nu? Okay, men der beskriver jeg en hest, der hedder Mesteren. Mesteren er en hest, der hviler så meget i sig selv, så han er bare i verden. Han har ikke brug for særlig meget andet eller andre. Og det betyder, at han kan virkelig blive resideret, at folk kan ikke se, hvor højt livet han er. At han er vældig ophøjet som hest. Og det er lige før, at selvfølgelig han kommer meget tæt på og lidt der. Jeg vil hellere lægge ham i kongen til at starte med. Han beskriver sig selv som legebarn i, at han kan godt lide fart. Han kan godt lide noget, altså når der er fuld tid på, og han skal lave noget. Så jeg vil sige, at vi skal nok have min mor på banen, hvis vi skal have en motiveret dreng. Vil du være med her, mor? Du må gerne komme ind. Hvad hedder din mor? Enge. Hej, Enge. I stedet for at tale ned, dernede, så kan du lige så godt komme ind. Kan du se det? Og så lægger vi ind over højre ben. Det vil sige, ja, det falder ned til venstre, så den venstre side ben, og du bliver stiv på dit højre ben. Det var det heldigt. Det plejer at føle sådan. Så når du sidder til her, så kan du komme til at klemme med på højre skulder. Er du med? Helt igen, så er I ude kroppen bagud. Hvis I tiler til højre, så ryger pendulet til højre, og til venstre. Og det kan for mange rytter være en rigtig simpel ting at træne på pendulet, fordi så finder man hurtigt ud af, om man er i kroppen, om man er uden for sig selv, opmærksomhedsmæssigt og gerne i jeres fødder. Og så prøver du at mærke jeres pendul i forhold til, om pendulet er fremad, er det bagud, er det til højre, er det til venstre. Kan I mærke det? Når I bliver gode til at mærke det, så bliver jeres heste rigtig glade, fordi I på sekund kan mærke, når jeres pendul svinger til højre eller venstre, eller frem eller tilbage. Og det vil sige, at hesten hele tiden rebalancerer sig efter jeres pendul. Er I med? Og heste, der er meget sensible og har haft ondt længe, der kan I tage en svamp, og så arbejde med simpelthen at få afspændt nervesystemet i det her område, hvor han er oversensitiv. Og der bruger jeg måske et par minutter, hvor jeg simpelthen bare står og børster på det her område, og jeg giver opmærksomhed til, at det her det er ikke så farligt. Også den sensitive hest, det viser også, at han er sensitiv, når du sidder. Ikke? Nu begynder jeg ligesom at have en forbindelse med ham. Og det han ligesom kan kunne, så når han er foran os, eller foran dig, så er det, jeg begynder at sige, vent, stop, start forfra. Og så får jeg mig løber. Jeg løber fra tilbage. Så når der er noget, han ikke forstår, så løber han igennem. Ja, så vi stopper hver gang og siger nej tak,
lad os prøve sammen at gøre det fra bunden af. Det vil sige, vi starter med skuldrene, og så tager vi, så de lærer at flytte det forben derhen. Sådan. Hvad sker der, når man flytter det forben derover? Så begynder brystkassen at svinge ud i den svamp, som Ny ikke var så glad for. Er du sikker? Ja. Nu har du ikke boldning, eller så kan det lidt. Så når den indvendige skulder kommer ind, så ser brystkassen ud til svampen herude. Så hvis I sidder og klemmer med jeres udvendige knæ ind i sadlen, så kan I glemme at få den indvendige skulder ind. It's not gonna happen. Og der er bare den her misforståelse, gør 80% af rytterne. Nej, det må du ikke, fordi hvordan skal han flytte brystkassen over til svampen og løfte den bold, du sad på? Ja. Ud til højre. Ja, hvor er det godt. Sådan. Godt. Du løsner det der brystfag på ny, altså ved du trækker ned til brystfag. Det kan du gerne gøre. Vi har mulighed for at anvise til andre lidt op og trække